Hej, jeg hedder Rasmus Sømod, og jeg stiller op til byrådet for Det Konservative Folkeparti. Jeg er familiefar, gift og far til 2 dejlige drenge. Og i vores hverdag, der er det tydeligt, hvor meget tryghed, nærhed og fællesskab det betyder. Vi bor i en skøn kommune, men vi kan stadig forbedre den. Jeg drømmer om en kommune, hvor lokale idéer bliver grebet hurtigt, og hvor frivillige oplever opbakning, og hvor børn og voksne, uanset hvem de er, føler sig hjemme og inkluderet. Det skal være nemt at være en del af fællesskabet i Varde Kommune. Jeg brænder især for, at vores skoler og daginstitutioner bliver ved med at være tæt på, både geografisk og menneskeligt. Det er vigtigt, at både børn, unge og familier kan få hjælp, støtte og nærvær tæt på hjemmet. Nærhed skaber sammenhæng. Vi skal have et aktivt foreningsliv og mødesteder, hvor vi kan grine, dele oplevelser og støtte hinanden på tværs af generationer. Flere fællesskaber, det gør det også mere attraktivt at flytte hertil. Og det er faktisk nødvendigt, hvis vi både skal sikre økonomi og velfærd fremover. Jeg tror på, at vi kan gøre det endnu bedre sammen. Så hvis du vil have en stemme i byrådet, der kæmper for tryghed, nærhed og stærke fællesskaber, så stem personligt på mig den 18. november.